Lys omgiver os. En smuk og dynamisk kraft. Langt mere end en simpel kontakt. For os handler det om at skubbe grænserne for, hvad lys kan gøre. Frigiver lysets potentiale for mennesker i deres hverdag. Derhjemme. På arbejdet. I fritiden. Hver dag. Forestil dig at kunne skabe mørke om til tryghed. Skyggesider til solsider. Til at skabe præcision og hurtige beslutninger. Evnen til at lyse op for kreativiteten og bygge bæredygtige løsninger for flere generationer. Det her er kun begyndelsen. Tænk, hvis vi kunne forestille os lys som en grundlæggende kraft for forandring. Bygge det hele op nedefra og oppefra. Vi kan skabe intelligente løsninger, der gør mere end bare lys op. Få bæredygtig energi til alle. Vi omdanner sollys til gadelys, rødt lys til grønt lys, spotlights til højdepunkter og gør det lys, de lys, alt lys. Til drivkraften i dit liv. Udnyt lysets kraft.